Hej, jeg hedder Helle, og jeg er ansat nede i Bistrong som personlig træner. Og kører et slankeforløb, et slankehold, der hedder Slank på en fed måde med Helle. Og hvis du slipper afsted med alt for mange kilo, du er lidt træt af at slippe afsted med, så er der noget at gøre ved, og du kan altid gøre noget ved. Der skal en lille indsats til, men på mit hold, der hedder Slank på en fed måde, der tænker vi positivt på alt det nye, vi så kan, og alle de muligheder, vi får. For hver eneste kilo, hvis vi smider, så kan vi meget, meget mere og bliver meget, meget gladere. Vi starter med en informationsaften, og i de 10 uger på kurset, vi kører, der har vi en opstart, hvor jeg gerne vil have et før foto af dig. Jeg vil gerne vide, hvad du vejer. Jeg laver et helt personligt kostprogram til dig. Du får et helt personligt træningsprogram. Og hver tredje uge, der samles holdet, som kommer til at bestå af, til et foredrag, som Henning har bidraget med. Det er et 10 års intensivt forløb. Og der er som sagt kontrol, der er opfølgning hver eneste uge. Og det gennemgår din vægttab, din kost igen. Og så vil der være mulighed for at træne med mig en time, hvor jeg simpelthen presser dig så meget, som det overhovedet kan lade sig gøre. Holdet samles hernede hver tredje uge. Og der vil blive oprettet en lukket Facebook-gruppe til støtte, og hvor man så kan udveksle opskrifter og sådan noget til hinanden. Og den Facebook-side hedder også Slank på en fed måde med Helle. Og målet med det her forløb, det er, at du skal sætte dig et mål. Du skal beslutte dig for, hvor du gerne vil hen, hvor meget du gerne vil tabe dig, hvilken fornemmelse og hvad du gerne vil have ud af det her forløb. Når du har beskrevet dit mål tydeligt for mig, så giver jeg dig et opskrift, som du skal følge i de 10 uger, du er hos mig. Målet må være, at du får den krop, som du føler dig tilfreds med. Det tidligere hold, som netop var afsluttet, der har alle tabt mellem 10 og 20 kilo. Og hvis du skulle have lyst til at være med og tabe og smide til 20 kilo og bygge med muskelmasse op, så synes jeg, at du skal komme herned i Bistrong hurtigst muligt og melde dig til. Der er begrænset antal på det her hold, så synes jeg, at du skal skynde dig ned og melde dig til, og håber, at vi ses inden så længe.